Ah? Det er den eneste måde, vi kan vinde det her på. Det er, at vi sætter os ned og laver så fucking mange regler, så de drukner sig i de der gyldetanke der, ikke? Det er der, vi er. Jeg var bare på sådan, du ved, vi slår dem ihjel. Vi slår de der svinebønder ihjel. Og jeg ved det, det lyder sindssygt. Men også fedt. Og så der var jeg på, ikke? Og så, da vi havde premiere på min børnefilm Mugge, så sidder jeg ude på Fisketorvet. Altså ikke på Fisketorvet, men i et lokale, der er indrettet til sådan noget børnehygge. Det er også mærkeligt at sige, det ord højt. Ikke sådan noget Epsteins børnehygge, mere sådan, du ved... I forstår, hvad jeg mener, altså, du ved... Og der er fyldt med børn, der tegner og alt sådan noget der. Og så sidder jeg med nogle børn, de er bare pisse flinke. Og de der forældre, de er pisse flinke. Det er nogle af de flinkeste forældre, jeg nogensinde har mødt. Og vi sidder og tegner, og vi hygger og sådan noget. Og de var vild med filmen, og jeg er vild med dem, og du ved, de er fra Bornholm og sådan noget der. Og så siger jeg, hvad laver I? Vi har en svinefarm. Så kan jeg jo ikke slå dem ihjel, for helvede. Det var jo nogle af de flinkeste mennesker, jeg nogensinde har mødt. Så nogen skal stoppe det herindefra. I er nødt til at indføre så mange regler, at de fucking dør af iltmangel, ligesom de har slået hele havet ihjel. Nå. Kan I mærke det? Og så skal vi så, der står på mit tag, altså du ved, jeg fik at vide af Mette, at jeg skulle ligesom lave et call to action. Det havde min kone sagt i morges, det var muligvis det, du skulle lave. Og jeg sagde, gud, det er ikke det, jeg skal lave. Og så siger Mette, du skal lave call to action. Og det står også på det der program der. Og jeg havde jo forberedt mig med de her 3 ord. Men der er faktisk noget, vi kan gøre. Fordi at folk, der er gode til at sætte på spreadsheet og på at være instrumentalt brutalistiske herindefra, de er ikke rigtig gode til opmærksomhed. Og de har brug for jeres hjælp. De har brug for alles hjælp. Alle kan gøre noget. Hvis du er lam i benene, eller du har ondt i knæene, så bliver du bare sådan en trolde her på nettet. Så bare hele dagen. Og uanset om du er venstreorienteret, eller højreorienteret, eller hvad du er, så går du bare ind til alle dem, du kender, og siger, hey, hvis du er højreorienteret, så kan du godt gå ind for atomkraft og våben og alt muligt andet, og stop svineindustrien. Det er så let. Det er den letteste ting at sætte på. Alle er lige glade. Det bidrager ikke, du ved, enhver liberal går ind og kigger i spreadsheet og siger, fuck det lort, det skal bare ud. Det skal I bare gøre, ikke? Og så skal alle melde sig, alle skal gøre noget, men noget, der virkelig hjælper. Noget, der virkelig, virkelig er vigtigt. Det er noget, jeg lige har fået at vide. Bianca, vil du ikke lige rejse dig op? Prøv at vente om. Det her, det er Bianca. Bianca, hun har været taleskriver. Jeg må godt sige det højt, ikke Bianca? Hun har arbejdet for Voldemort. Hun har været taleskriver for Jakob Jensen. Og ved I, hvad hun så gjorde? Altså udover at gå ud og brække sig i en kop hver eneste dag. Og ikke på grund af bulimi, men fordi der bare blev så mange løgne. Hun sagde op. Og ved I, hvad hun så gjorde? Så har hun jo fået en fed opsigelsesting. Så hun kan få nogle måneders løn på grund af det gode danske midtersøgende velfærdssamfund. Så har hun meldt sig frivillig til at hjælpe sine vennebær med at blive valgt for Alternativet. Så man kan godt slippe ud af sekten, fordi det er en sekt, vi er op imod. Så er der Emil Nielsen, han sidder dernede bagved. Hvad er det nu, du hedder? Jeppe, prøv at rejse dig op. Jeppe, han er arkitekt. Han er bæredygtig arkitekt. Han er alt muligt dygtighed. Ved hvad han gjorde? Han skrev til Emil og sagde, skal jeg hjælpe med noget? Og nu render han rundt derude og hjælper Emil, fordi han gør en indsats.
De kan ikke klare det alene. De bliver ikke valgt til Folketinget alene. Det er jer, der skal hjælpe dem med at blive det her. Og det er sådan helt simpelt som at hænge valgplakater op. Også de små. Det her valg, hvis det skal være rigtigt, så er I nu troldehæren. Er vi sammen om det her? Så nu er I hæren. Nu går I ud af det her rum. Nu forlader I det her rum. Og så er det jeres fucking job, at det her bliver et svinevalg. Det er ikke sådan noget med, hey, fedt nok, jeg tog toget ind til København og satte mig i den der sal, og så går jeg hjem og spiser brunsvær. Svir. Jeg kunne godt se, der sad en enkelt grammar-nerd dernede der. Der er der også brug for. Vi kan kun vinde det her valg ved, at I alle sammen engagerer jer fuldstændig dramatisk, som I aldrig har engageret før. Ellers så kommer der ikke noget Danmark tilbage. Og det er ikke det der pludder. Det er ægte engagement. Ægte, hvor man bare er klar på at smadre dem. På samme måde, som de har smadret jer og jeres land. Tusind tak, fordi I kom til mig. Tusind tak, Anders Morgenthaler, med den her brandtale til sidst. Og det er faktisk en af de sidste afrundinger